svært at finde noget at skrive op herinde. Men det kommer. Jeg har været redaktør i mange år, og nu er der faktisk et fremragende. Hej Lars! Hvordan går det med Brøndby? Brøndby! Jeg kan godt tænke, at det går for en. Det ser sgu godt. Så, Claus. Det er nemmere at skille op af. Det er fint nok for søvn, men altså, det er bare lidt, man bliver sørgeligt koncentreret af. Der er slag over det hele. Du kan ikke finde noget skæld ned her. Jeg kan love dig for det her, det er ikke hvad nu. Smutter. Nej, det kan du ikke engang. Nej, det kan du ikke engang. Nej, det kan ikke. Jeg kan altså godt vælge til at holde mig. Der er ikke så meget at komme efter dig også. Prøv at se her. Ja, det er godt skuespiller. Der er ikke så meget at komme efter. Og så prøv at se her. Jeg rykker hele højden fra ryggen nu her. Ja. Så rolig nu her, Lars. Lad være med at... jamen, jeg siger jo ikke noget. Vi ligger nummer 2. Hvad nummer ligger i? 8. Så er I nede der, hvor I plejer at ligge? Nej, nu ligger vi faktisk... Nogenlunde. Vi ligger cirka nummer 6. Og hvad nummer ligger I? Vi ligger cirka nummer 6. 5? 6? Der omkring? Vi kommer an på, hvem der vinder næste kamp. Jeg tror, vi skal ud og smadre nogle flere stadion. I klarer det jo meget godt, jo. Så for tiden. Så kan I lige så godt tage et par stykker med i købet. Nej, du går ikke